Og har jo altså det hit, som jeg tænker, Dan, i de sidste 12 år, hvor vi har lavet Vi Elsker, er nok et af dem, vi har hørt spillet allerflest gange. På et tidspunkt havde vi simpelthen en lille advarsel ude backstage, hvor der stod ikke noget med I like to move it, I like to move it. For nu skal vi nemlig have præsentere. Præcis. Og hold på hat og briller, fordi den der vokal, der kommer nu, den er vild. Den blæser regnen ikke. Så gør det mod Real to Real.